Så medicinsk løsning er i hvert fald ikke noget for mig. Man bliver heller ikke lovet, at man bliver ikke helbredt. Du kan ikke helbrede en MS med medicin i hvert fald. Jeg tror på, at der er en masse andre ting, man kan gøre, når man begynder at finde ud af, hvad det egentlig er, der gør, at man har fået de symptomer. Fordi jeg vil stadigvæk påstå, at det er nogle advarsler, nogle signaler fra kroppen om, at tingene er i ubalance. Og så er det jo om at finde ud af, hvad det er, hvad den ubalance den handler om. Så hvordan ser du på kroppen? Jeg ser på kroppen som et helt fantastisk, hvad skal man kalde det, legeme i dette fantastiske univers. Kroppen er genial, og når vi ikke behandler den pænt, og på en eller anden måde kommer i ubalance af enten den ene eller den anden årsag, så reagerer den. Og at vi skal i virkeligheden være meget mere lydhør over for vores krop og de signaler, den sender. Og så kan man så sige, sådan nogle tykpandede nogen som mig skal nogle gange bankes ned i gulvet for at forstå, at nu skal jeg sørme lige tune ind og tage mig rigtig godt af mig selv. Og kroppen er fantastisk. Den kan alt. Hvis du giver den muligheden, så kan den hele sig selv. Og det er jo sådan set der, hvor jeg er nået frem til, at jeg har fundet frem til, hvad der har givet mig ubalancer i mit system. Og det giver så ved at gå ind og gøre det godt igen, så giver jeg jo min krop muligheden for at komme i balance selv, fordi det er faktisk det, den kan. Den er selvhealende. Hvad er det for nogle værktøjer, du har brugt? Jamen, jeg har brugt nogle værktøjer, som handler egentlig om at mærke efter, hvad jeg føler er det rigtige for mig. Jeg har læst en masse, jeg har talt med forskellige mennesker, jeg har stødt på. Jeg har jo været på nettet, jeg har prøvet mig frem, men ikke eksperimentere. Men jeg har hele tiden fundet noget, jeg kunne mærke. Jeg sovede på det natten over og mærkede efter, om det kunne hjælpe mig. Og når jeg synes, at det virkede som om, at det kunne være interessant, så har jeg gjort det. Og ligesom vidst, hvad næste skridt skulle være. For man kan ikke gå ud og gøre 10 ting på en gang. Man skal tage en ting ad gangen, men hele tiden have næste skridt klar til, når man ligesom er igennem den fase, eller måske har prøvet det af og sagt om, okay, der skal noget mere til. Fordi vi ved jo ikke, hvornår at man egentlig kommer tilbage i balance igen. Men og jeg vil sige, at jeg har stadigvæk nogle dørhåndtag ud til næste, hvis og det tror jeg så ikke helt sker, men hvis man skulle komme i ubalance igen, eller jeg fornemmer, at nu er jeg nået igennem den proces, jeg er nu, og nu skal der noget mere til, for at jeg får det endnu bedre, så har jeg hele tiden et næste punkt, jeg kan arbejde videre med. Så hvad er det helt konkret, du har gjort? Motion, kost? Jamen, jeg har ændret på min kost, og jeg har fået rigtig, rigtig god vejledning til, hvilken kost jeg skal have. Jeg har fokuseret rigtig meget på min fysiske aktivitet. Jeg har kigget på min livsstil og fundet ud af, hvor at jeg kunne være meget bedre ved mig selv. Så er jeg blevet bevidst om en masse ting, vi bliver påvirket af udefra, som vi egentlig skal være meget mere opmærksom på. Og jeg tænker på her, altså denne fagre teknologiske verden, så skal vi altså være bevidste om, hvad det er for nogle rum, vi går ind i, hvad det er for nogle påvirkninger, vi får fra apparater og omgivelser, larm, måske også bare ting, vi ser, hører, og som måske i virkeligheden er noget, der stresser på en eller anden måde i ens system, fordi vi er forskellige i følsomhed hver især, men man skal egentlig blive bevidst om sin egen følsomhed over for, hvad man bliver påvirket af. Og så handler det rigtig meget også om, hvem er du, hvem omgås du, menneskelige relationer, energier fra andre mennesker også. Og så handler det jo virkelig om at forkæle sig selv, passe godt på sig selv, og putte noget nydelse ind i sit liv,
og på den måde også blive glad for sig selv. Fordi så har man sådan en balance i alt det, der giver den energi, der gør, at din krop den er selvhelende, og at du har et godt fundament for egentlig at kunne det, du gerne vil.